Når vi er jo ved at gøre noget ved det her coronatristhed. Og en af de ting, som jeg ved, der er mange, der har noget ud af at gøre omkring tristhed, det er at tage sig en løbetur. Så jeg har lige løbet en halv time hjemmefra, der hvor vi bor her på Sicilien. Og bare lige bagud af byen, ud af den nærmeste vej. Og det har så bragt mig de her omkring 400 højdemeter. Ja, måske kan man fornemme, det går ikke rasende hurtigt det her, men nogenlunde pænt. Det ved jeg sgu ikke. Så synes jeg måske for mit vedkommende, at det der vinterbadning, det virker nok bedre.